ikke så lang tid siden ramte jeg 45 abonnenter. Okay, det var måske for lidt lang tid siden. Jeg har ikke uploadet så mange videoer, ikke så mange short. Men jeg tænkte mig at lave 3 hver dag. Men det er ikke helt det, der er pointen. Jeg vil fejre mine 45 abonnenter med at få en spand med vand, med iskoldt vand, ud over mig. Men jeg er i badekarret, så er det ikke råd, fordi det er sent om aftenen. Men jeg vil bare gerne få lidt flere. Ja. Men det kunne jeg godt tænke mig. Men jeg har jo tøj på, fordi det ville være mærkeligt, hvis jeg ikke havde tøj på. Okay, nu står jeg simpelthen her med vandet. Jeg ved ikke, om I kan se det. Og som I kan se, har jeg et luksusbadekar. Men jeg tog også på det andre sted. Men det jeg gør, inden jeg siger tak for 45 abonnenter. Tak for i dag.